den artist, jeg allerhelst vil møde. Jeg kunne måske spørge ind til nogle af hendes sange, og hvordan det har inspireret hende og sådan noget. Bare få lov til at snakke med hende, synes jeg, det kommer nok helt af sig selv. Der er ikke så stor forskel på det, man ser i fjernsyn med hende, og så hvordan hun er i virkeligheden. Hun er næsten sødere, faktisk. Vi spurgte Benita, hvornår hun skulle spille i aften, fordi vi skal nå et tog, ellers skal vi ikke komme hjem i aften til Aarhus. Og så mente hun skulle spille 20:10, og vores tog det kører kl. 10, så vi ikke kunne nå at se det. Og så ville hun gerne have bestilt et hotelværelse og betalt det for os, og så kunne vi tage et tog hjem i morgen.